så tom i dag. Du kan ikke. Alle de har skåret. Du kan ikke. Prøv at ture i maven, så går det. Og husk at holde afstand, så må du hellere bremse ham lidt, ikke også? Så uden om ham der dæksel der. Eller ingen om. To tur, skat. Se sådan lidt. Nød det. Hej, skatter. God tur.